Du er nu klikket ind på Hanve Vlogs. Det her er min første fyrværkerivideo her i 2022. Så jeg tænker bare, at vi skal komme afsted, fordi vi har lidt travlt. Jeg vil gerne ud, før butikkerne åbner. Så er jeg ankommet til første destination. Og jeg har tidslinjen med. Yes, jeg er med igen i dag. Det vidste I måske ikke. Det skulle godt at være i gang igen. Det er sgu ret fedt. Vi skal ud og køre vores fyrværkeri. Hvis I vil se alt fyrværkeri samlet i år, så skal I hoppe ind på Tidslinjens kanal. Lige vi laver vores fyrværkeri. Der er videoen faktisk ude lige nu, så I kan hoppe ind og se den, hvis I vil det. Lad os komme ind og købe noget fyrværkeri. Så er vi ved standen her, hvor man kan købe fyrværkeri. Vi skal lige have fundet ud af, hvad vi skal have. Jeg har en liste over her, de ting, vi skal have. Så lad os lige få skrevet dem ned. Jamen, jeg skal lige gøre sådan, så jeg ikke fucker op. Det var minus 600 plus 799. Vi har opdaget den her Apollon-batteri, som vi ikke har set nogen videoer på. Og jeg tænker, det kunne være lidt sjovt at prøve at se, hvad den kan. Jeg kunne ikke lade være med, at jeg skulle op på de tage. Klokken den er 8:55. Og Red Power er allerede udsolgt. Ja, under en time er det blevet udsolgt. De havde ikke fået så mange, men de får åbenbart nogle flere, men jeg tænker, vi prøver at gå ud til en anden butik. Så står vi herude foran containeren. Vi er i gang med at vente på vores fyrværkeri. Ja, vi har potentielt et Red Power derinde, det håber vi på. Nå, skal vi lige dobbelttjekke jeres? Prøv lige den. Perfekt. Så har vi købt Red Power, og jeg har købt 3 styks. Dem skal vi også lige ud og hente. Yes. Det var fedt, vi lige nåede at få dem med, for jeg er bange for, at vi måske ikke kunne nå at få dem nogen i dag. Altså. Det er det. Det havde været træls. Vi er reddet væk. Så fik vi hentet 3 styks Red Power. Det gik jo egentlig meget godt. Vi har det hele. Det er fedt. Lad os bare komme hjem af. Det synes jeg. Så er vi kommet hjem, så lad os bare starte med det første. Og det første er en Flighty Mini, 10 styks, Thundershots. Der er 6 gram krudt i, og i alt hele den her pakke, der er 60 gram krudt. Og det næste, det er Romantic Symphony, bomberør, 5 skud, der er 6 styks. Og så har jeg købt en metallic batteri fra FireArt, 61 skud, 364,7 gram krudt i. Det er altså et helt okay batteri til prisen. Og så har jeg købt den her Fyrkat Danmarks Perler Fontaine, der er 540 gram krudt i. Den skyder altså rimelig højt. Jeg tror, at det er sådan noget 3-4 meter, den skyder op i luften. Jeg er normalt ikke så meget til fontæner, men jeg tænkte, vi skulle have det i år. Og så har jeg selvfølgelig købt et Dramatic batteri. Der er 187 gram krudt i det her batteri, og det er altså et helt okay batteri. Det er et vinkelbatteri med 30 skud i. Jeg har kun købt et i år. Jeg vil hellere have lidt forskelligt, i stedet for at købe sådan meget af det samme. Og så har jeg købt et lille batteri her. Det er et Fireplace batteri med 21 skud. Det er et meget lille sødt batteri. Jeg synes egentlig, det var okay på videoen, så jeg tænker lidt teste af i år her. Der er 143 gram krudt. Så har vi købt nogle Fireball raketter. Det er nogle virkelig super fine raketter. Altså jeg var virkelig tilfreds med dem sidste år. Der er 10 stykker i sådan en pakke her, og der er i alt 409,6 gram krudt. Og de to største raketter i den her pakke har 68,8. Og jeg købte altså lige 2 pakker, så jeg har 20 raketter her. Og selvfølgelig har jeg købt Red Power. Det er et 49 skuds batteri med 388 gram krudt. Og dem kommer altså lige til at købe 3 af. Og så har jeg købt et lidt større batteri her. Det er Operaren Danmarks Perler. Jeg har været meget tilfreds i forhold til, når jeg har set nogle videoer på det, så det er jeg spændt på at teste i år. Og det er altså virkelig et tungt batteri i forhold til, hvor lille det er. Der må være et helt symfoniorkester inde i det her batteri. Og så har jeg købt det her Firestorm-batteri. Det er et rimelig stort batteri, men det er ret let. Det er 53 skud, og der er 360,6 gram krudt i det her batteri. Det her det er mit største batteri. Det er et Fireworld-batteri. Der er 1320 gram krudt i, så det her det er mit største batteri, jeg har købt i år. Det var simpelthen det hele, jeg har købt her i år. Jeg har fokuseret meget mere på batterier. Jeg har virkelig ændret mig sidste år, fordi til at starte med, der var der raketter, der var det helt klart det fedeste. Men jeg synes, der var for meget ferie sidste år. Og det kan I også se her, fordi jeg vil lige vise jer mine rester. Men i år har jeg simpelthen købt for 2.657 kroner. Og grunden til, at jeg har købt så mange batterier i år, det er fordi, jeg havde så mange raketter fra sidste år. Her er der 100 raketter cirka. Der er en blanding imellem med stjerneregn,
Stævns Klint og Himmelbjerget raketter. Og så er der nogle Grand Coup raketter og noget Bilka satellut. I skal også lige huske at hoppe ind på Tidslinjens kanal. Der ligger en vores fyrværkeri, hvor I kan se hvad han har købt og mit. Så synes helt klart, at du skal gå ind og tjekke den video ud. Det er i hvert fald et kig værd. Hvis du har set med helt her indtil nu, så går jeg ud fra, at du godt kunne lide den her video. Smid den her video et like, kan vi ramme 550 likes. Så gå da også ned og tryk subscribe, det er nemt, hurtigt og gratis. Du er nu på vej til at klikke ud af Hannibal Vlogs. Tusind tak for det.